Vi har brug for, at fagfolk de kan formidle deres informationer uden det fagspecifikke kontakt. Og det har vi, fordi vi lever i en verden, hvor vi bliver stadig mere specialiserede. Det kan være svært at gennemskue en forsikring, det kan være svært at gennemskue klimaforandringer, det kan være svært at gennemskue, når en kommune skriver og træffer en afgørelse over en borger. Alle de ting, dem kan vi ikke selv forholde os til, og derfor så er vi afhængige af, at det er fagfolkene, der kan formidle det. Og det er en udfordring i dag, hvor langt de fleste af os læser digitalt. Den digitale læser har nemlig den udfordring, at de er en lille smule mindre koncentreret om vores tekst, og de har det svære ved at forstå den. I min bog, Den digitale læsers hjerne, der giver jeg 20 skriveråd til, hvordan man kan formidle faglige informationer i digitale medier, så man både holder fast i fagligheden, men også øger læsbarheden. De 20 skriveråd de bygger på en forskning i, hvordan hjernen afkoder tekst, og hvordan hjernen bruger nogle grundstrukturer til at gøre abstrakte fænomener konkrete. Derfor er et af skriverødene for eksempel, at man skal være meget tydelig omkring, hvem eller hvad, der gør noget i en tekst. Så vil hjernen afkode teksten som konkret og let forståelig. De centrale skriveråd i bogen, dem har vi testet i en befolkningsundersøgelse, og derfor ved du, de virker.